Velkommen til Mors Bakken 4. En ejendom på 160 kvadratmeter boligareal. Den er 120 i grundplan, 120 kælder, og der er der 40 kvadratmeter i kælderen, som er godkendt til beboelse. Der er 5 værelser i alt. Ejendommen trænger til en kærlig hånd, som vi kalder det i vores sprog. Der skal laves en del, men når det så er sagt, så har du altså en af de bedste beliggenheder i byen. Vi er tæt på skolen, vi er tæt på idrætscenteret, vi er tæt på indkøb. Rema 1000 er i gang med at skal bygge heromme på Solsortervej. Når du kigger efter en ejendom, som trænger til en kærlig hånd, har mange kvadratmeter, hvor man kan gå til det hele, hvor der til med er rigtig god udsigt, så synes jeg, I skulle ringe for en fremmester. I skulle ikke snydes for udsigten. Prøv lige at se fremragende udsigt hele vejen rundt. Det viser den høje beliggenhed. Vi er altså i god afstand til det hele. Prøv at bemærke stilheden.